Åh, jeg har lige begyndt i den. Der får du, Simon. Okay, Lukas han er blevet til Arnold. Stad! Simon, det er den vej! Det er den vej! Simon, det er den! Oh, what the fuck? Hey! Okay. Oh, tricky train. Og ingen bobbel. Tricky train. Oh, fuck, der kommer to zombie ud. Lad være med at skyde dem. Lad være med at skyde dem. Nej. En tilbage, en tilbage. Hvad fanden? Her er den. Oh, pack a punch er lige en gun. Okay, du kan, der er en pad herovre, hvis man får brug. Man kan ikke pack a punch i en gun. Der er en pad. Oh, fuck, hvor er den fuld nu. Det er de der, der skyder dig afsted. Wow. Der er en anden, der står og slår på en. Han er død. Fuck! Pas på, baby! Jeg gør heller ikke. Jeg prøver heller ikke at gøre det. Fuck, jeg har jo ikke råd til en skid! Jeg kan ikke købe truck mine. Og de bliver virkelig fancy, de våben her. Ja, hvis man... Må jeg se, hvordan de ser ud, egentlig? Det bliver sådan virkelig fancy. Whoa, that looks goddamn fancy as fuck! Hvad er det, du siger? Lille! Mathias, hvad siger du, de bliver? Mathias, hvad siger du, de bliver? Fancyes. Ja, det bliver de, hvis man har råd til det. Fucking den der launcher. Fancyes. Oh shit! Portal! Portal! Den er unable doing rocket test! Jeg ved det ikke. Hvad har vi startet? Jeg har den her. Måske skal vi løbe for det. Nej, den er ved at teste rocketen nu. Så håber jeg bare ikke, det går ligesom, når Amerika de tester raketter, de springer i luften. Bum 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 bum. Så kan I købe... Hvordan? Der. I kan købe Wonder Woman. Åh, den er åben nu. Hvad er det herinde? Hvad er det der for en ting? Nå, det er ikke noget, jeg skal droppe. Har der, Simon. Oh shit! Brug den her, Simon. Køb den der, køb den der. Ja, køb. Ja. Hvad for nogen? Op, kom. Hvad får jeg? Hvad får jeg? Hvad får jeg? Dæk mig, dæk mig, dæk mig, dæk mig. Jeg har den, jeg har den. Ikke. Okay, jeg får... Ammo taking stockpile in Steed Magazine instant. Jeg tror, den her, den gør, at du bare bruger ammo fra din ammo counter. Og så gik den væk. Ah. Jeg kan punchen et andet sted nu, han. Ja, vi skal finde... Hvad er det her for en... Jamen, den er jeg væk. Jeg har råd til at opgå det med våben. Kom. Hvad er det? Fuck. Alle som en. Nej, din den er din er lyserød. Mathias den er. Wow. Wow, fuck. Jeg vil gerne. Okay, prøv det. Fortæl mig lige, hvor fanden vi landede herinde. Hey, F for call a tram. Hvad er en tram? Prøv at kigge op, Mathias. Lad os prøve at se, hvad tram gør. Skal vi prøve det? Ja, hvordan fanden er vi her? Au, for certain! Skal vi ind i tram? Hvad er det derinde? Vi call a tram. Kan man køre med den her? Jeg vil ikke prøve, hvis nu ikke dør. Hey, fucking Arnold Schwarzenegger. Nå, Simon han fik den der, okay. Yes. Det er ikke lige der. Han fik den der. Nå, så det er noget, den giver nogle upgrades, hvad der kan der på den. Fuck, den er vild. Nå, det var ikke mig, okay. Åh nej, ikke klør skud. Nå, jeg har allerede brugt den, hvad fuck? Lad nu være med skyde det, mand! Jeg skal have en chance for at få nogen! Åh! Oh. Nå. Okay, jeg tager det! Der kommer nogen der! Holy shit! Jeg er sgu OB den her, mand! Jeg tror ikke på, det er den eneste, boom, man. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nej. Det tror jeg heller ikke. Jeg tror, der er mere. Men hvad? Hvad er det? Hvad kan den? Det er garanteret ligesom... Pas på, Lukas! Det er garanteret ligesom den anden, hvor du kan få en eller anden form for opgradering ved at gøre nogle ting. Skal vi prøve? Det er sgu da en blå gun, du har der. Okay, lige nu så burde opgraderingen være i Bastion. Bastion? Det ved jeg sgu ikke. Hvem er Bastion? Hvem er Bastion? Det kan være, man kan opgradere det her buen igennem den der pyramide. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre med dem. Jeg skal kræfte med stam, det her det kan jeg ikke holde ud. Oh, nu kommer hunden.
Okay, så er det nok godt, at vi har aktiveret det. Det er vigtigt, at vi får kigget efter Easter Eggs mønster lige af det her. Hvor gammel? Jamen, så vi kan se, hvad det er. Åh, Klaus, jeg må løbe for satan. Jamen, jeg løber, jeg løber. Kom op, dreng, jeg dækker jer bagfra. Shit, Simon. Åh, oh, der er noget, vi skal her, er det ikke? Hvor er det? Jeg dækker jer. Åh, ej, jeg får hovedpine. Fuck, man, jeg fik hovedpine. I kan også stab med jeres boober, by the way. Stab? Trykker V. Oh wow. Eller melee okay. Attacker. Fuck, jeg fik hovedpine. Hvad sker der? Jeg dækker jer, drenge. Jeg skal lade være med sådan nu har vi har fundet opgraderingsmaskinen nu. Au for helvede! Damn, that's cool. På tid på kiggen. Opgraderingsmaskinen. Kul, kul. Drenge, jeg kommer lige. Jeg skal lige ned og have et bedre våben her. Så hvis vi tager den her og aktiverer den, hvad får jeg så ud af det? Gul! Kom så. Good weapon. Good weapon. Good weapon. RBM. Åh oh, nej, panser, panser. Skyd ham, skyd ham, skyd ham. Oh, fuck! Oh, Simon! Hvor? Løb væk! What? Hvad? Hvor? Okay, jeg troede han løb efter Simon. Jeg er ikke med! Jeg er ikke med, hvad sker der? Okay, lad os komme ned noget. Lad os komme ned noget. Der er panser! Jamen, det ved jeg ikke. Drenge, hvad sker der? Jeg tror du? Hvad sker der? Simon, du er op efter den, Simon. Jeg løb op ad trappen, okay, fordi I var der. Jeg havde ikke set, I ret ned. Jeg havde ikke set, I havde rendt ned! Det er ikke en sodavand eller noget. Au, dit hoved, mand! Okay, lad os få fat i skjoldet. Det er skjoldet, vi skal bruge. Skjoldet? Vi skal bruge... Kong Arthurs skjold, eller hvad? Faktisk er sjovt ud, når du stiller. Åh! Oh! Fuck, hvad er det, vi skal bruge? Vi skal bruge sådan en form for... Åh! Oh! Double points, det er perfekt. Hey, jeg er bange for, at min nabo banker ud, jeg kan høre det. Shit. Okay, der er en vej hernede. Herovre. Kommer! Jeg kommer, pas på! Fuck, de løber, Lukas, man. Du hvad skal der ske? En vej hvor? Nå, der! Aha! Nej, et lortevåben, jeg har fået anskaffet mig. Hvad skal der ske? Åh, oh, det var Thunderbolt. Fuck, hvor du lader langsomt! Hvad skal der ske? Åh, oh, nej, hjælp mig, jeg dør. Det er, at du ikke kan tage skade ved at selv at skyde om den der... Ej, undskyld! Kom og skyde nu, kom. Okay, jeg har. Jeg har kastet en abekat. Ja. Okay. Der var I heldig, der var en abekat, ellers så havde jeg fucking smadret dem, men nu skal vi prøve. Kan vi prøve at lede efter opgraderingen til bunden nu? Hey, der er et sexy room herinde. Sexy time. Ej, jeg bliver nødt til at anskaffe mig et nyt våben. Fuck, den er røv, den her. Hvorfor der var ingen, der fortalte mig, at hvad fuck hed jeg? Hvad er det, for satan, mand? Oh shit! Ud! Okay, jeg magter ikke at have den her, fuck it. Hvad magter du ikke at have? Ja, den der fucking BRMB, eller hvad fanden den hedder? BRMB. Jeg ved ikke, hvad den hedder, den var bare røv. Vesper. BRMB. Vesper. Altså, der er Vesper. Prøv at høre, den hedder Vesper, og i mit spil, der hedder den Jesper. Jeg kalder pistolen for Jesper. Skal vi ikke prøve at flyve op her? Hvad fanden skal der hernede? I don't know. Hvad er det her? Åh, tykker vi! Double tap to root beer. Tugegummi. Pas på! Øj! For satan! Der er et eller andet ved det der væske der, der kommer fra de der beholder. What? Hvorfor holder oh, fuck, wow! Guys! Jeg fandt det! Hvad? Oh. Hvad? Vi kommer! Fuck, du er langt væk. Hvad skal der ske? Åh, oh, der er en kravler, lad ham være. Jeg ikke dræbe ham. Lad det ligge. Åh, okay. det er en upgrade. Quest? Ja, det er en quest. Så kan I lige se, hvordan det ser. Man finder boons ende, man finder stangen, og man finder, hvad det hedder, fjerne. Hvor fanden er du henne? Måske det bare pilene. Oh, min skyld, Bob. Min skyld. Men hvad har du fundet indtil videre? Det ligger her. Åh, oh, Bob, vi tager den anden vej her. Ja. Det er ovenpå. Kom. Hvordan fuck? Ah! Wow! Jeg tog den. Sådan der. Åh, oh, de er deroppe, okay. Mand. Er det ikke så klart? Jeg har
Okay, der er fire quests. Der er fire forskellige buer. Jeg vil have den fjerde. Så får du mig den. Hvordan fanden kan vi allerede have været kun igennem 45 minutter, snart 46 minutter, og jeg har så meget videomateriale af mig, der skriger. Mathias, du har endnu et remix på din hånd. Ja, jeg har hørt noget, man skulle have dem der. Altså, der var noget easter egg med dem der. Jeg ved ikke, om det er flammetingen. Hvad for en? Det tror jeg ikke, du kan herfra. Er du ikke nødt til at komme derned eller noget? Ja, det kan ikke. Det kan man skal du tættere på eller et eller andet. Waste of shouts. Waste of shouts. Hvem var det der kastede den? Det var godt set, Lukas. You can. Crawler, I got it, yo. You can. Også det super mounts. Nødt til at få et godt våben. Det er dynamo mounts. Nødt til at få et godt våben til mig. Oh, han den stopper sgu af. Jamen, den er jeg ked af. Er nogen af jer, der ved, hvor den der kiste er henne nu? Kiste er opdragningsmaskine, eller hvad? Ja, men den gik så i stykker. Den nye er heroppe. Jeg kommer nu. I'm coming. Where the fuck am I? Åh, der. Måske skulle jeg have den. Jeg tror, jeg har fundet noget, jeg kom tættere på den. Hvad, du siger, den nye er? Og om bag ved den her væg. Eller man skal crawl on. Ja, jeg ser den. Jeg lader den være. Om bag ved den anden. Smagte den godt. Hvad smagte den af? Den smagte af orange juice. Orange juice. vi skal lige søge lidt mere rundt her omkring, man. Det er fandme svært at finde det der shit. Hvorfor kan jeg ikke? Hey, der er bupil. Jeg fandt det. Hvorfor fanden kan jeg ikke finde vej hen til den? Hvor er den henne? Ja, den her. Du er lige gået forbi den. Ja, den er og udenfor et eller andet sted. Det er, hvordan jeg kommer derud. Han ser også afslappet ud. Det går meget kraftigt med os. Han ser afslappet ud. Han ser også afslappet ud, ham der. Ja. Jeg ved altså ikke, hvilken vej jeg skal, men jeg tror kraftedeme, jeg er lost. Hey. Nå, hej, måske skal vi åbne den her? Nej, det kan vi ikke. Måske skal vi åbne den her. Hvad med den her, der? Sådan en olieskilt her. Og der er kong Arthur. Der er sgu døde mennesker der. Kan han komme med? Hej, fine drager! Men har vi nakket tre drager? Tre drager for at få buen, ikke også? Jo. Hvad er de næste tre så? Det er ingefær, tror jeg. Ingefær. Jamen det giver da mening. Åh, zombierne her nu. Jeg forstår simpelthen ikke det der med, at man skal ramme de der ting der. Jeg har læst, at man skulle det, men jeg ved fandme ikke, hvad fanden man gør. Det kan jo også bare være rygter, Mathias. Hvad skal du have, Mathias? Man skal jo bare altid, man læser. Au, mit øre, man! Lad nu være med at skyde, for fanden! Well, jeg har så lige fået en blå bu. Jeg har stadig heller ikke fået nogen blå bu. Hva? Vent, hvad? Heller få en blå! Der er forskellige ting, man kan gøre, men... Jeg tror altså, er der en eller anden, der kan søge på det? Hvor var den henne? Er nogen, der ikke optager, der kan søge på det? Lukas, skal du ikke... Det er kun Lukas. Hvordan vi kan opgradere buerne? Så må vi dække. Vi må dække. Har du en zombie hælende, eller hvad? Fordi jeg så tager jeg med glæder lige at... Nå, der er ikke kammerat til ham. Nå, der er han. Lad os lige se igen. Åh, du gemte dig, Lukas. Hvad fanden er du? Gemmer mig alle skede. Der er noget her. Sådan der, jeg skulle bare lige trykke efter. Så sagde han et eller andet. Der kommer det så. Hørte du også det, Simon? Hva? Kan du høre det? Ja, et bump. Ja. Jeg hører nogle eksplosioner, jeg aner ikke hvad. Nå. What? Hvad fuck var det? Kan I høre det? Ja, det var eksplosioner. Jeg står og prøver at se, om jeg kan ramme. Jeg kan svære på den der bevæge sig. Sådan der. Åh, det er torden. Den beviser, hvor vi skal hen, for helvede. Den der. Hvad? Den der. Den der viser, hvad? Hvor vi skal hen. Den viser, den blå, hvor vi eller hvad? Nej, den her op. Den der. Den, ja, så skifter den retning. Så skifter den retning igen. Den vej der. Oh, nice. Jeg ved ikke. nej, Morten. Det tror jeg ikke.
Jeg ved ikke lige, jeg betyder ikke noget. Wow! For du skyder på den, din! Og en ny, der er lige zombien kom lige bare lige ud af det blå. Og han er ikke crawler. Ej, hvor du træls, Morten, det er helt vildt. Hvorfor det? Fordi at det er sådan, han skifter retning, og skyder du den. Ja! Selvfølgelig skifter den retning, når du skyder på. Oh my god. Ja, men jeg skyder på den, jeg får altså de største choks. Er der nogen, der gider fortælle mig, hvad i helvede der sker? I have ingen no idea. Jeg ved ikke, hvad der er. I have no idea. Jeg ved det simpelthen ikke. Det er lidt forvirrende. Prøv at stik ting med jeres buer. Ja, fordi det hjælper. Åh, oh, der er sgu nogle marker her. Oh shit. Hvad fanden? Hvorfor får du dem til at hoppe? Jeg kan jo ikke ramme dem så. Jamen, det er Thunderfall, har du ikke hørt om det? Nej, det har jeg netop ikke. Fuck, jeg er god. Hvad er det, Simon?